Hej og velkommen til videoen. Sådan handler du med binære optioner, og tak fordi du kigger med. Inden jeg går i gang, så vil jeg lige minde dig om, at hvis du skriver din mailadresse på linket lige under videoen, så får du det her trick, som brokerne hader, vi kender. Jeg sender dig ikke andre mails, kun én video, hvor du med dine egne øjne kan se, at den her fidus den virker. Og du får mailen med det samme, du skriver. Men først over til videoen, hvor jeg lige hurtigt viser dig, hvordan du laver en handel hos IQ Option. Og selvom platformen ikke er det samme hos alle brokere, så er principperne de samme. Her midt på skærmen, der kan du se, hvor kursen er lige nu, og du kan se, at den bevæger sig. Over i højre side kan du se de to muligheder, du har, når du vil handle. Hvis du tror, at kursen stiger, så skal du vælge call, og hvis du tror, den falder, så skal du vælge put. Her i mit eksempel, der tror jeg, at kursen vil falde, så jeg vælger put. Her i toppen af billedet, der kan du følge med i tidslinjen. Den hvide streg her, den markerer, hvor lang tid der er tilbage at handle i. Den røde streg, den viser, hvornår handlen bliver afgjort. Og i vores tilfælde, der skal den være under det niveau, som da vi købte aktivet. Og det ser ud til, at vi får ret. Vi vinder handlen, og dermed tjener vi penge. Og husk, der er et trick, som brokerne ikke kan lide, vi kender til. De hader det faktisk. Det er et trick, hvor du nemt kan tjene penge på binære optioner, og du behøver ikke at have handlet med hverken aktier, optioner eller andet før. Og alle kan lave det her trick, det kræver faktisk næsten ingenting. Du skal bare klikke på linket her under videoen og skrive din e-mailadresse, så får du fidusen tilsendt, og så kan du se, hvad du skal gøre, og det er 100% gratis.